Ja, velkommen til lyngennemgang af lektierne til geografi. I logger på geografifaget, klikker på samfund, klikker på befolkning, klikker på demografi. I laver quizzen om demografi, og I går i gang derefter med verdens befolkning. Og hver af de her opgaver er bygget op på den måde, at der står noget baggrundstekst, der står hvad I skal bruge, og der står hvordan I skal gøre. Og hvordan I skal gøre, det tager I selvfølgelig bare i rækkefølge. Så der står her, gå ind på forsiden af geografifaget.dk. Den åbner vi et nyt vindue, så det hele bliver lidt overskueligt. Hvad står der så, vi skal gøre? Noter, hvad befolkningstælleren står på. Så når vi skal til at notere noget, så kan vi jo lige skrive på Google-dokumenter. Så det er jeg logget ind på her. Og jeg opretter et dokument. Og hvis jeg er smart, og det er jeg jo, så kalder jeg det geografi-lektie. Så kan vi kalde det dato, jeg ved så ikke hvad datoen er i dag. Mit navn og min klasse. Sådan. Så har vi nemlig et arbejdsdokument klar, som vi kan sidde og arbejde i. Og det er ikke noget med, at det bliver væk. Det findes ude i skyen, det vil sige, hvis I glemmer at tage det med, har I ikke glemt at tage det med, fordi I skal bare bruge en computer, og så har I det. Nå. Hvad står der mere, vi skal gøre? Noter, hvad befolkningstælleren står på her. En befolkningstæller. Hvorfor en befolkningstæller? Jamen, maksimer, og så er der en befolkningstæller hernede med et tal. Så går vi lige ind på vores Google-dokument og skriver 7.022.099.249 var det sidste, jeg så i hvert fald. Godt, så langt, så godt. Hold øje med, så skal vi gå ind på Breathing Earth nummer 2, opgave nummer 3, undskyld. Og den kommer her. Den viser en, ja, det kan I selv læse alt det der. Den åbner vi lige. Og den er bygget sådan op, at de steder, hvor det her tegn her dukker op, der bliver folk født. Der bliver lige født en der, og derovre, og så videre. Og der, hvor der er sådan en cirkel, der dør folk. Det er sådan rimelig simpelt. Det sidder jeg og holder øje med i 3-5 minutter, og lægger mærke til, hvor folk bliver født henne, og hvor de dør henne. Det er sådan set det, I skal der. Det er ikke særlig svært. Så skal I svare på de spørgsmål, der er her. De 5 spørgsmål, dem kan I jo markere og kopiere og sætte ind i jeres Google-dokument. Og når det der kommer frem, klikker man bare nej. Og kunne hjælpe mig, så står jeres spørgsmål der, og så går I ind og svarer på dem. Det kunne simpelthen ikke være nemmere. Så skal I afslutte opgaven med at gå ind og kigge på forsiden af geografifaget igen, og læse, hvad den nu står på, befolkningstælleren. Der står på 7.022.099.363. Det skriver I så lige ind i jeres Google-dokument hernede i bunden. 7.022.000. Jada. Sådan. Den næste opgave hedder Flygtning i Danmark. Den skal I også lave selv. Og igen er det bygget op på præcis samme måde. Der er en baggrund, man læser. Der står, hvad man skal bruge. Og der står, hvad man skal gøre. Så det kunne simpelthen ikke være nemmere. Find ud af, hvilke lande de flygtninge, der får asyl i Danmark, kommer fra. Brug medielinket. Det hele står der. I bruger medielinket, højre klinker, åbn et nyt vindue, så det bliver nemt. Der kan I for eksempel bare tage det her, hvis I vil. Hvor mange får asyl i Danmark. Hvor de kommer fra. Det er jo så det, der er vigtigt. Det er jo den her nede, ikke? Find ud af, hvor de kommer fra. Simpelthen. Gå ind på medielinket flygtninge i tal. Her vises 3 farver. Undersøg, hvad farverne betyder. Det skal lige siges med opgave 1. Det skriver I selvfølgelig igen ind i jeres Google-dokument hernede et sted. Der skriver I ind der. Flygtninge i tal, opgave 2. Der vises 3 farver. Spændende, hvad det går ud på. Kommer her lige med et øjeblik, forhåbentlig. Der er 3 farver. Hvad betyder det? Det må I selv lige gå ind og finde ud af ved at læse det. Godt, så er den klaret. Find ud af, hvilke lande de største grupper af flygtninge og internt fordrevne kommer fra. Udfylde arbejdsmarkedet. Flygtninge. Jamen det er jo så igen flygtninge i tal. Gå ind og kig. Hvor kommer de fra? Og skriv det ind i jeres Google-dokument her. Det er sådan set det. Så er der en lille smule mere, I skal arbejde med. I tager de 4 spørgsmål, sætter dem ind i Google-dokumentet. Sådan der. Besvar spørgsmålene. That's it. Det kunne da ikke være meget nemmere. Det jeg lige vil nævne i forhold til Google-dokumentet, det kunne være rigtig rart, hvis I lige klikker på del heroppe. Og I så lige tager og skriver min e-mailadresse derinde, som er michael.ambæk@skolekom.dk.
og klikker på del og gem, fordi så kan jeg gå ind og se, hvad I har lavet. Det er rigtig smart. Det var sådan set det. Rigtig god fornøjelse.